Det kommer nok. Det er selvfølgelig noget, så du har solen i ryggen, og du har billedet. Ruten har jo bare lige haft sagerne, hvor... Skal du ikke ud og køre en tur? Ja, du kører. Ja, det er fandme også, jeg trækker bunden. Det var godt. Så må du få en lille tur. Nu kender jeg den jo. Jeg har bare lige haft sagerne, hvor... Nå, jeg skal tænke.